Das Knort Tal an der Pech. Ja, wie lange sehen wir? 100%! Ja! Nu holder du! Din fucking kæft! Nu holder du den! Jeg elsker mit job! Nu holder du! Din fucking kæft! Nu holder du den! Jeg elsker mit job! Jeg får job med dig, helt sikkert! Hvad fanden vil du have? Jeg siger kun én ting nu! Her! Jeg elsker mit fucking job! Og hvis ikke du elsker dit job, så kom til dit farlige sted! Du ved det godt! Hvis du ikke elsker dit job, hør her! Elsker dit job! Yeah!